Så gik farmor og farfar så nu ved alene igen. Og hunden er i gang i den vildeste lege. Hvad hedder sådan noget? Slåskamp, legekamp? Ej, de slås ikke, de leger bare. Ikke? De er meget... De er så legesyge, hedder det. De slås ikke, de leger bare, selvom det godt kan se voldsomt ud. Carla har fået det godt igen, ikke? Kan du se, hvor mørkt det er udenfor, Sofia? Sofia, jeg skal også til Netto om lidt og købe fredagsslik til jer. Jeg skal med. Hvorfor skal jeg sige undskyld? Det har hun gjort. Det har jeg gjort. Nu skal du være sød med mig, Sofia, for så kommer du altså ikke med. Hvad snakker du om, skat? Jeg sagde, at du skulle lukke døren. Du skal ikke skrige af mig, skat, fordi du er træt. Jamen, det lyder ikke. Vil du gerne have, at jeg lukker døren? Ja, det er det. Okay, så sig det pænt til mig, skat, ikke? Jeg gider ikke, at I råber og skriger af mig, hvad? Nej, det gør du ikke, Malle. Man skal være sød ved sin mor. Ikke? Og sin far. Det skal man. Jeg tror også bare, at Sofia hun er træt der om fredagen. Der kan man børnene godt være rigtig, rigtig trætte. Ja, der har været med jer to hunde. I er simpelthen så legesyge. Au, nej, jeg tror selv, at de to skal lege sammen. Ja, leg du med Carla. Nå, Malle, hvad spiller du? Roblox. Er du inde i dit eget hus? Nej. Hva? Det er fordi, hvis den, der har fået flest over på den anden side, vinder. Skal du passe på de store bolde? Nej, eller? Vi skal skyde den over til den anden hold. Åh. Nej, blå vand. Åh, hvor irriterende, var Malle? Og vil I se, hvor mange penge jeg har? Ja. Prøv. Hvor mange penge har hun, far? Far, han har lige en kleine i munden. 2900. Er det mange? Hey, jeg har da en million. Så har du ikke 2920? Jo. Ja. Det var også mere end 2900, daddy. Mere. Hvad kan du købe for dem? Kan du så købe dem på Roblox? Ja, jeg har spurgt til, hvor man får regn. Når man går, så kommer der regn på ud. Med den koft, den koster... Hvad koster den, Madda? 5.000. Okay. Ah, nej, pæk på en. Er der nogle søde fans, du spiller med? Nej. Nå. Der er ingen, der er så kære eller sådan noget. Nå. Nå, Madda, jeg kører til Netto lige om lidt, ikke? Jeg tror lige, jeg laver en seddel, og så tror jeg lige, jeg kører Netto nu, så vi lige får lidt fredagsslik, og måske køre noget lækkert aftensmad. Men jeg kan lige se, om jeg orker at lave en video, hvis jeg laver en, når jeg kommer hjem. Altså, den hører med på den her video, så bliv lige på den her video, der kommer til at ske noget nu. Kommer til at ske lidt endnu. Ej, nu skal mig og mor i Netto hente fredagsslik. Det skal vi. Og jeg finder noget fredagsslik til os to. Og Sofia gør til. Finder du noget til dig, Malle? Ja, det skal jeg nok. Hvad har du i tankerne, skat? Jeg kender dig. Ja. Og en chokoladekanel. Ja. Og så har jeg M&M's. Ja. Og Oreo. Ja. Og is. Hold da op med fredagsslik, Malle. Er du med på den? Thumbs up. Hold da op. Sofia står for at finde fredagsslik til hende. Og Malle og jeg står for at finde fredagsslik til mig og Thomas. Så se med på den her video, når vi kommer hjem, hvad vi har valgt. Hej så længe. Skal vi gå ud i mørket? Ja. Så kys lige far. Farvel. Hold da lige på hende her. Farvel. Se, skat. Farvel og mig. Vi ses, Malle. Kør forsigtigt. Hvis du bare lukker her, så løber hunden ikke. Sofia, hvis du lige lukker ind til værelse, kan hunden løbe ud. Så den på trappen. For han skal lige lukke døren, ikke? Den løber ud af hoveddøren, fordi vores hunden er sådan lidt mere stikket. Okay. Far, vi skal lige sørge for døren ordentligt lukket her. Hvad mener du? Netto er ikke lukket, selvom det er mørkt. Det har Netto altså ikke lukket, skat. De lukker vist først kl. 20 eller 21. Så kom mig og Sofia hjem, efter vi har handlet i Netto, og vi fik købt masser af fredagsslik. Så se med på den her video, hvis I har lyst. Sofia? Den er til dig. Ej, fredagsslik.
alt det slik er der i. Jeg tror, der er noget, der er tilbage af Halloween slik. Ja, ved du, hvad der er sjovt? Det der, der havde købt en pakke af, så du var det. Det ser da sjovt ud, Malle. Kan du sige tak? Tak. Godt. Og hvad var det, du havde sagt, Sofia skulle finde til dig, Malle? Kinder. Ja, men også noget andet? Oreos. Oreos. Se, Ben & Jerry's, der er Oreos i. Ben & Jerry's. Kan du se? Se, hvor hun fandt der is. Så købte jeg en agurk. Sofia, hun sagde, at hun kan bedst lide de her frikadeller. Okay. Hun kan ikke så godt lide de andre. Ja, men Sofia kunne altså bedst lide dem. Nå. Prøv at se. Nej, Sofia, stop det der på videoen, du. Hvad sker der for børnene, altså? Sig lige undskyld, ikke? Det gør man ikke. Men. Nå, nu skal jeg se. Masser af karamellis. Ja. Og hvad var det mere, at Sofia sagde, hun ville finde til dig til fredagslæg, Malle? Var det dig, Mies? Nej. Det har Sofia også fundet. Jeg har fundet til os. Ja, det er jeg spændt på. Nej, du må ikke spise. Og bananer. Nu skal jeg lige se. Så køber vi sodavand. Ja. Så køber vi en hvidvin. Og så køber vi til Sofia, hun vil gerne have, at vi har en juice til morgenmaden. Så hun valgte den her. Tropisk juice. Ja. Bare noget mælk. Mælk. Så køber vi salat. Vi skal også have noget lækkert salat. Ja. Sund salat. Kærgården. Så kan vi bytte pose. Pas lige på, Sofia. Kan jeg åbne den her til? Nej, det går jeg, hvis du tager det. Jeg kan gå på den anden side. Sådan. Er I klar til at se mad? Ja. Så er der en pizzasnegl til dig, Malle. Nej. Og en pizzasnegl til Sofia til aftensmad. Det bliver lidt nem aftensmad i dag, ikke? Og så er der en til. Du er nemlig på tilbud. Ja. Så er vi altså begyndt at købe mange rejer, fordi børnene elsker rejer. Vindruer. Og så sagde Sofia altså også, at I skulle have dem her til fredagsslik. Synes jeg altså, du har været meget fredagsslik, Sofia. Knoppers. Ja, er du galt? Jeg synes, hun valgte meget. Sofia, puttede du også dem her ned? Ja. Zombie. Jeg tror, det er noget Halloweens slik. Og så begyndte hun at sige noget med nogle kaniner. Hun lover at mage nogle slikkaniner eller chokolade. Men det kunne vi ikke finde. Så hun fandt det her til at stand for. Chokoladekaniner, er det ikke også fra påske? Nå, jeg fandt noget skyer. Den kostede 30, nummer 30. Men den her var på tilbud til 20. Okay. Så tænkte den kunne jeg også prøve. Så købte jeg de her lidt dyre rejer. Det kan vi jo så tage til aftensmad, mens pigerne vil have pizza. Der er en babytandbørste til dig, Malle. Det er dig, der mangler en til de bæreste kindtænder. Og Sofia, hun fandt også nogle julekinderæg. Husk at sige tak. Husk taknemmeligheden, tak. Godt. Og lidt næskaf. Hvor var mit julemand? Der var det. Der er en julemand. Ja, det er mit julemand. Jeg har tusind tak. Og så var der dem her, Sofias navn, hun gerne ville have med madpakken. Nå. Ja, var det ikke dem, du ville have med madpakken? Er det sådan rigtig godt? Ja. Så kan vi jo skylle med. Det var fint. Og så skal vi da have nogle lækre rundstykker i morgen, så vi kan få blødkogt æg. Så jeg købte økologiske fuldkornstykker. Og økologiske spæltstykker. Så får vi den. Så det sidste pose, vi har tilbage. Sidste pose, og så er det slut. Så køber jeg æg. Fylder I med herovre? Frilandsæg, det må jo betyde, at hønsene går frit omkring. Og så køber jeg Se og Hør. Jeg håber ikke, vi har det. Nogle gange er vi kommet til at købe det samme Se og Hør lidt flot. Lige om lidt, Sofia. Det er første Disney-show, skal jeg. Så er der vaskepulver. Så er det lige herovre, det er ikke så interessant. Mere kærgården. Er det ikke så færdigt? Ulerødder. Jo. Masser af det er vores fredagsslik, Thomas. Ristede mandler. Og Sofia, hun vil gerne have de her pistachienødder med skab. Det er kun vores. Og nu er I lige pludselig de bedste venner, hva'? Det her var også til din madpakke, Malle. Så køber jeg en rødvin til vores ostebord. Det er lækkert, ikke? Og masser af oste her.
Om jeg var så stresset, fordi ham den unge fyr Nato, han kørte bare varerne sammen, så jeg kunne slet ikke nå at pakke det. Det var sådan, at der var en anden mand, der skældte ham ud og sagde, kan du ikke slappe af, så damen kan nå at pakke sin ting. Og jeg blev seriøst så stresset, han kørte bare båndet, så jeg måtte, alle varerne var ved at rive over kanten, for det gik så stærkt. Så jeg fik helt stress. Nå. Så er der mælkesnitter. Ja. Til børnens madpakke, spejlpølse til Malles madpakke, og så fjers. Opad. Og masser af lækre oste, vi skal have. Vi skal have ostebord. Med rødvin og mælkesnitter til madpakken, og så er der bare mælk. Og så er der en masse is til os, vi kan gemme. Og dem her valgt, Sofia, det er glitterlim i sølv. Jeg valgte også guld. Ja, du valgte også ind i guld, og jeg lover ikke at sprøjte du af mulige steder hen med det. Hvad finder Malles? Jamen, det er så dating. Nå. Man vil ikke godt lade være på det der glitterlim alle steder. Mm. Kunne I prøve at holde det lidt til skrivebordet? Eller papiret? Ja, bare papiret. Og mælk. Og prøv at se dem her. Det er altså 2 liters Cola Zero. Det var det. Nej, der er noget mere i. Hvad er nu det? Ost. Ej, er det primadonna? Ja, og så fandt jeg den her tandpasta fra 6 år plus. Ja. Så er med i Sofia. I har altså en tandpasta om morgenen. Det er den her. Jeg tror ikke, den er helt lige så stærk, som den meget far bruger, hvad? Så den får I. Mm. Det var det. Det var altså nogle var det ikke mange ting? Åh, oh, rigtig mange. Og hvad gætter I på? Det blev sådan cirka? Jamen, jeg må ikke sige det, fordi du afslører det for nå, mig. Nå, hvad siger du, Sofia? 62. Det er forkert med 62 kroner. Hvad siger du, Malle? Og I sidder abonnenter derhjemme, hvis I har lyst til at gætte med, hvad det blev for det, der ligger på bordet. Så er I velkommen til at skrive kommentarer. Lige om lidt røber jeg, hvad jeg har givet for det her. Og det er købt i Netto, alt sammen. Ja. 200 kroner. Altså, godt nok er Netto billigt. 900. Du er meget tæt på, Sofia. 200. Nej, nu går du nedad, skat. Den anden vej. 300. Nej. 100. Du skal højere op. Når 900 næsten var rigtigt, hvad tror du så? Nej, du skal op af. 1000. Ja, men det er lige en tand mere end 1000. 950, piger. Nej. 1 million. Åh, 1 million. Så er det altså slut med at handle i Netto, hvis jeg skal give 1 million for det her på bordet. Forkert, Malle. 2000. 2000? Ej, nu stopper jeg. Jeg vil sige det nu. Der er givet 1.100 kroner for det, I ser på bordet. Vi har også købt mange ting. Ja. Mange gode ting. Ja, så vi håber også, I får en rigtig dejlig fredag med masser af fredagsslik. Vi skal hygge med ostebord og rødvin, og børnene skal hygge med fredagsslik. Vi skal se Disney show, og vi skal se Vild med Dans. Så det bliver en rigtig dejlig aften. Ja. Mamma, jeg kan godt spise med her. Det må I jo, godt. Nej. Når jeg får jeres pizza, så sig lige hej hej, tak fordi I så med. Tak for det, som det er, de smager. Må vi nu få